Der er inviteret til pressemøde i det kreative hus i Aabenraa. Anledningen er, at et ungt talent udfolder sig bag facaden. Et spændende samarbejde er etableret mellem fagskolen EUC Syd og de kreative mennesker i huset. Tone Jørgensen er jo blevet udvalgt til at dekorere diverse vægpartier og forløbet i underetagen. Margit Hansen, det her initiativ med samarbejde mellem EUC Syd og det kreative hus, det er faktisk en idé, som du har fostret. Prøv lige at fortælle lidt om det. Ja, jeg kunne jo se, at der trængte til at ske noget, der kunne føre hallen herop til et højere niveau, sådan rent æstetisk. Og derfor så kom jeg i tanke om, at der er jo en masse elever, der lærer at male ud på EUC Syd, så jeg tog kontakten, og vi lavede en samarbejdsaftale. Efterfølgende har der været et dygtigt hold unge malere, som har haft det her som et kreativt projekt ud af huset for dem. Og for vores forening som sådan i det kreative hus har det betydet en meget, meget smuk hall. Det næste step er så, at der blandt disse unge elever, der skal være malere, når de engang er færdige med deres uddannelse, er en kunstner, Tone Jørgensen. Ja. Og denne unge kunstner har vi nu fået lov til at få besøg af og låne. Og han dekorerer nogle specielle flader, vi har her i hallen. Og det gør han i et samarbejde med en af husets kunstnere. Og vi får nogle billeder med, så I kan se, hvor smukt det, han laver, egentlig er, og hvor dygtig han er. Vores samarbejde med det kreative hus kom jo ved, at Margit kom med en henvendelse, og vi var hen og snakkede med Margit omkring, om det var nogle ting, vi i hele taget kunne beskæftige os med. Men vi fandt, huset var meget interessant, og også det initiativ, som det blev taget i huset, det gjorde, at det fangede vores interesse, så vores elever kunne få noget ud af det. Hvordan har responsen været fra elevernes side? Jamen, eleverne synes, det var meget spændende at få lov til at komme ud af skolens rammer, kan man sige, og få lov til også at have noget kundeservice og en anden måde at formidle deres budskab på, ved at komme ud og lave noget et andet sted. Ja, var Tony så en af de drenge, der var med til at male væggene sådan i helt almindelige kedelige gule og hvide farver? Nej, Tony kom først med ind lidt senere, da vi opdagede, at der må godt komme en anden kreativitet i huset, end det vi normalt plejer at lave. Mm-hmm. Og da vi så talenten udfolde sig, som Tony han havde, så er det helt klart, så da jeg snakkede med Margit igen, så var vi enige om, at Tony skulle med ind i projektet. Det er godt. Ja, tak skal du have. Gå lige videre her. Jeg er uddannet kunstner fra Kunstakademiet i Reykjavik og Bremen, så jeg er professionel arbejdende kunstner. Ja. Okay. Så jeg er med for at rådgive Tone. Jamen, vi har jo haft en masse møder, hvor vi har talt om processen og talt om, hvad det er, vi gerne vil have her i huset. Ja. For at få de elementer ind, som vi synes repræsenterer huset, og det vil sige, det er noget med naturen og så videre. Og så er vi gået ind på Tonis måde at arbejde på, det vil sige, at han maler meget realistisk, det er det, han er rigtig god til. Så har vi arbejdet på at sætte forskellige elementer sammen på en realistisk, til et realistisk maleri, som simpelthen kan passe herind til. Ja. Så det er det, jeg er med ind over og rådgive med farver. Ja, Tone Jørgensen, jeg har jo fulgt dig herfra, da vi stod her foran den her bue, hvor der slet ikke var noget. Det var bare almindelig sandfarvet, eller ekryfarvet, som det vist nok hedder. Og så til vi står her foran det færdige arbejde. Og du har fuld sving med endnu en bue. Så jeg vil lige høre, hvordan har det været at få mulighed for at dekorere her i det kreative hus? Generelt synes jeg bare, det er spændende at få sådan nogle opgaver for. Men normalt bygningsmal, det er også noget, jeg bryder mig om. Men angående med det her, det var rigtig spændende endda. Og for at få snakket med en, som også kan meget kunst. Så nogen kender jeg ikke så mange til endnu. Men også med at søge ud, hvilke billeder man skal lave, og andre måder, teknikker, det har han hjulpet mig med. Fordi det er både dem, der skal se over det hver dag, og ikke mig. Så jeg bliver tilfreds, hvis jeg også kan yde noget, som de også kan lide. Ja. Mit fremtidsmål er i hvert fald, at jeg kan yde. Jeg kan arbejde med det her på flere projekter, for flere kontakter alle mulige andre steder, men så også yderligere har en maluddannelse, hvis det er sådan, at de andre maler, som har brug for nogen, så har jeg også yderligere tænkt mig, at de kunne ringe til mig, og så kan jeg også hjælpe dem til det. Bygningsmaler er jeg uddannet mig til.
Det er angående med også i bygningsmaler, sådan til at det andre firmaer, der kan spøge med. Ja. Det er også større mål, og nogle gange om sommeren især, har de tit brug for hjælp, også i sommerferie og alt det. Ja. Og det er også... Ja, og så kan du ligesom få mulighed for at dyrke din kunst også. Har du tænkt dig at gå på kunstskole? Der er jo både i Kolding og i Sønderborg og sådan nogle steder. Jo, men vi snakker om, at jeg måske et eller andet tidspunkt snart skal ud til København på kulissemaler. Ja, okay. For at prøve lidt det. Ja, lidt forskelligt. Det er så en del af din uddannelse, ikke? Det er så en del af min uddannelse også, ja, lige præcis. Ja, det er ret spændende, den mulighed, den er opstået, ikke? Så, men du skal have tusind tak, og vi vil følge dig de næste par uger på den næste bue. Og så held og lykke i fremtiden. Jo, tak.